synes, det var okay rent forsvarsmæssigt. Men det er jo ikke kun os fire nede bagved. Det har galt for hele holdet, som har hjulpet til. Så det har været en okay start rent forsvarsmæssigt. Vi skriver en god kamp. Vi har kun slået den 1 mål i første 3 kamperne. Så det er dejligt. Men vi kan gøre mange ting bedre.